jeg har bevæget mig ind i Bruuns Galleri i Aarhus for at se, om jeg kan finde nogle produkter, der er lavet i neopren. Så jeg prøver at se, om det kan lade sig gøre, og så kan jeg jo fortælle lidt om produkterne, når vi når så langt. Men følg med! Hej, jeg står inde i Stadium nu, og vi skal prøve at se, om vi kan finde noget, der er lavet i noget neopren. Jeg tror måske, der er noget her nu. Kom. Helt rigtigt, så fandt vi det bagerst i butikken, og der var simpelthen beskyttelsesbind i neopren i forskellige afskygninger, både til knæ og til lægmuskler, så det var rigtig fint. Nu står jeg inde i Bog og Idé, og jeg har fundet hele deres hylde med sleeves til computer, som er lavet i neopren. Og det kan man få med forskellige farver, og man kan få de forskellige mønstre. Og det, der er rigtig smart ved det er, at det er rigtig holdbart materiale. Det beskytter computeren. Det er også rigtig godt i forhold til den varmepåvirkning, som det kan få både udefra og indenfra. Så rigtig lækkert og bøjeligt, men stadigvæk holdbart. Og så vejer det jo ingenting, så det er nemt og dejligt at slippe på. Men det var Bog og Idé. Har jeg bevæget mig ind i banen og har fundet de her fantastiske fine karafler fra Eva Solo, som jo er inspireret af den måde, som dykkerdragter er lavet på, hvilket sige en beskyttelse til flasken i neopren. Og fordelen er jo så, at den kan jo både holde drikkene både varme og kolde, og så er det jo så ellers bare en super sjov idé, og de er jo så lavet i mange forskellige farver, så det var det banetilbud.